Så var vi i Bergen, og vi har altid grinet af, når vi så krimier fra Bergen, så var det silende regnvejr. Men det passer jo. Det passer jo. Og vi skulle faktisk, vi havde planlagt at tage en tur op og se Ulrike, tror jeg, der hedder bjerget, men det er der ligesom ikke nogen fidus i dag. Det dropper vi. Det regner, og der er ikke noget at se. Ingen udsigt. Nej, så derfor tager vi ind til Bergen Downtown, så jeg tror. Med paraplyerne i hånden. Fordi sådan er vi turister. Du har våde til og våde sko, så nu køber du lige et par nye sko. Og et par tørstrømper. Ja, du har da fået brød. Lige der på pandekager. Ja. Lige en sjov detalje, inden vi kører fra det her hotel, som jeg for øvrigt har booket igennem booking.com. Det viser sig, at det er et patienthotel, og det bærer indretningen også præg. Vi har simpelthen været nødt til at sætte plaster op, så I ikke ved en fejl kommer til at rive i alarmsnoren. Og der står simpelthen helsevæsen på dynebetrækket. Det er ikke et problem. Vi sover godt, og vi spiser godt, men det er altså også lidt sjovt at sidde ned til morgenmaden og spise sammen med en hel masse mennesker, der enten mangler håret, eller har hele armen i gips, eller bandage om hovedet. Lidt spøjst.